bare lidt tyndt ud. Men der blev der indvejet nogen fisk. Ikke fordi jeg har fået indvejet ret mange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 fisk er der indvejet i dommerbåden. Og deraf har jeg sgu selv indvejet 3. Så og nogle gange var det lige slut. Men nu var det alligevel, så kan jeg så godt vare den. Du fanger altid noget. Hvad? Du fanger altid noget. Du har jo vægten jo. Ja. Når de bliver sat ud lige ved siden af. Så vi kan lige starte med, vi skal lige bemærke en ting, inden vi kommer hen til pokalerne, ikke? At her har vi en gammel pokal, der kan simpelthen ikke plads til flere mennesker, der kan være på den. Den er 30 år gammel og trængt til fornyelse, så vi har anskaffet i foreningen nye pokaler, så der er plads, det kan holde 30 år til. Altså, og desværre er det sådan, at når man har haft pokalen hjemme, så skal man jo aflevere den igen i god tid, så man kan nå at få graveret sit navn. Det er der så en, der ikke er en senior fra sidste år, der vandt sidste år. Han har ikke fået afleveret i ordentlig tid, så derfor har vi den ikke her. Den er stadigvæk så graverende. Det er graverende,